Hej, goddag, godinder. Og velkommen her til noget Rockford. Hvad er Rockford, siger jeg måske. Medmindre I også har spillet spil dengang tilbage i DOS-tiden. Ja. Rockford, sorry, jeg var lige ved at prøve at indstille lyden lidt, fordi jeg tror, der måske er noget meget høj lyd lige om lidt. Så for ikke at eksplodere jeres ører, så prøvede jeg lige at justere det lidt ned. Rockford, ja, det var et gammelt DOS-spil. Jeg spillede rigtig meget inden Windows det kom frem og sådan noget. Eller inden jeg havde i hvert fald havde Windows på min computer. Eller nogle af dem, jeg kendte, havde Windows eller på nogen måde. Det her, det var så en af mine favoritspil. I 16-bit, eller hvor meget det er, måske 32-bit. Nej, ikke bit, bare 16 farver. Eller 32 farver, eller hvor meget det er. Det var en af mine yndlingsspil, samtidig en af dem, der kunne gøre mig allermest sur. Fordi ja, det går meget stærkt, det går meget hurtigt, og der er timer på, og man har et begrænset mængde liv, og så skal man starte forfra. Så det er jo alt det, man egentlig hader, det som gamer nu til dags, det er jo, ja, sådan noget tidsbegrænsning, det er noget af det værste. Ja, det her, det er, så vidt jeg husker, så er det forskellige sværhedsgrader. Så jeg tænker her for lige at starte, så tænker jeg med at lige at starte med den nemmeste sværhedsgrad, som så er her, ham her jungledyven. Og så kan det være, at jeg arbejder mig op igennem dem her. Der er nogle af dem har jeg helt sikkert aldrig gennemført før, nye baner. Men der er også nogle af dem, for eksempel ham her jungledyven, har vil jeg nok kunne genkende nogle af dem. Det er måske den, jeg har muligvis har gennemført. Jeg tror muligvis kun, jeg har gennemført de her to som barn. Så det skal blive sjovt nu at prøve det her igen. Så ja, Rockford, mine damer og herrer. Lad os give os i kast med det. Jeg trykker enter. Der sker ikke et skid. Nå, sådan, okay. Så er vi i gang. Nå, men hvad er det? Det er et slags fast-paced puzzler. Puzzle på den måde, at man kan ret nemt få sig selv i nogle situationer, så man ikke længere kan vinde kortet. Men samtidig også lidt action-packed eller fast-paced på en eller anden måde. Fordi at, som I nok kan se, så er der lidt sådan noget tyngdekraft, og før der var der sådan nogle monstre, som kan slå en ihjel og sådan noget. Og man kan blive slået ihjel af alting, som har tyngdekraft, hvis det bare får lov til at falde mindst en blok. Og så samler man de der point op, for at man kan komme igennem slutdøren her. Som I kan se heroppe, så står der, at man skal have 40 guld for at komme videre. Så jeg går bare og prøver at samle dem. Oh, det er lidt mærkeligt det her. Væggene, de bygger sig selv, når man går forbi dem her. Wow. Når jeg tror, det er så længe væggene, de har plads, så bygger de sig. Okay, jeg må have fået en sten i hovedet eller andet. Det er det, der sker, når man det er til tyngdekraften. Men som I nok kan se, så kan jeg godt stå og holde et eller andet oven på hovedet i noget tid, indtil det så vælter ned i mig, ned i hovedet på mig. Eller indtil jeg bevæger mig, så er det begynder, hvis det begynder at få fart på og falde ned imod mig, så er det, jeg dør til det. Så jeg mangler egentlig kun 12 til. Så jeg tror bare lige, jeg vil tage nogen, der ser nemme ud, uden at lukke mig selv ind her. Ja,
der er en hel masse her. Lad os snuppe dem her og dem der. Så, fokus, Pjort. Vi har kun et liv tilbage nu. Og jeg tror stadig, der er et level til efter den her. Som jo så gerne er det sværeste level. Ej, nå. Er jeg så død nu, eller hvad? Nej, jeg har et forsøg til. Okay. Så op her, rundt her. Ej, det var de ved, at jeg bare havde lukket mig selv inde der. Rundt ned. Ned. Åh nej. Har jeg ikke lukket mig selv inde nu? Haha, det havde jeg ikke. Det er det, jeg mener med, at det også er en posler. Fordi man nogle gange lige skal tænke sig om. Åh, det var den sidste guldpenge, jeg manglede. Og der var den ikke hernede? Jo, skide godt. Sweet. Nå, så det er den sværeste, den her. Jeg mener, det svære ved den her, det er at få alle de guldpenge, man skal have. Fordi guldpengene, dem skal man selv lave ved at gøre sådan der. Ved at nakke modstanderne. Når man nakker dem, så dumper de penge. Så lad os se her. Haha. Og som I kan høre, så er lyden lavet til at blive afspillet af sådan nogle bosser. Sådan nogle, som også sidder i... Og sådan nogle gamle blip-blip-spil og sådan noget. Lad os se, hvordan gør vi det her? Er det sådan der? Og sådan der. Nå nej, jeg skal lige lære et hul til den også. Så den kan falde ned i. Og du går der. Nej, du skulle have været en længere ned. Sådan der. Skal jeg lige time det? Og løb. Tæt på. Er der nok penge her? Ja, det var der. Fint. Sådan, jeg har fået alle de penge, jeg skal bruge. Så nu er det bare med at finde døren, hvor end den er. Dør. Ja. Vil det sige, at jeg skal her ned et eller andet sted? Hvordan gør jeg det? Ja, det var dumt. Hvordan gør jeg det her? Og det er tiden, der løber ud. Ja. Nå. Press A. Nå. Så ja. Skal vi sige, det var det for den her episode. Jeg prøver lige at optage en til, hvor det er, jeg ser, om jeg kan klare mig lidt bedre. Men det er Rockford. Vi ses. Hej hej.